Dagen i aften, den kunne ikke blive til noget, hvis vi ikke havde haft lokalhistorisk arkiv. Og de har lagt masse brosyrer ud. Blandt andet sådan en her, om vi ikke skal smide noget ud. Og det er altså vigtigt. Jeg har nok en typisk ikke brugt de tre år, så smider jeg det ud, så det har jeg så lige lært, det må jeg ikke. Men det gør jeg. Men de har gjort et rigtig godt stykke arbejde. Dem skal vi ikke lige give en hånd til lokalhistorisk arkiv? Og så skal vi nemlig i gang med 2. verdenskrig. Det skal vi have æster op. Du kan få lov til at få en sofa helt for dig selv. Ja, tak. Skal jeg holde mikrofonen? Ja, tak. Ja, så sætter jeg mig over dig. Ja, gør det. Ja. Så jeg er jo blevet pålagt at fortælle noget om 2. verdenskrig. Og nu er jeg jo ikke ligesom de andre. Jeg kan jo ikke huske noget som helst af det. Men det er jo så ikke noget at gøre ved. Vi starter der med et billede af luftfoto af Sylvest Jensen fra 1956. Det er fra lige at komme til Gamborg. Eskil Gormsen, han skriver i sin oldermandsafhandling i 1981, i Gamborg mærkede man ikke meget til krigen. Der var ingen indkvartering af tyske tropper, og kun enkelte gange så man tysker i byen. Men man hørte jo altså, når der var jernbanesprængninger, det hørte man også hernede. Så skal vi lige til Kauslunde, for op i Kauslunde station, der skete der noget. Der var en telefonkolonne, som holdt til ved stationen, og mandskabet de boede inde på kroen. Den bestod af, de havde 6 store lastvogne og en stabsvogn. Og de her frihedskæmper, de havde jo altså bestemt, at de der lastbiler og den stabsvogn, det skulle ødelægges. Men det var ikke så let, fordi det var døgnvagt på stedet. Og de holdt længe stedet under observation. Og tidspunktet blev sat til natten den 15. oktober 1944. Fordi de havde opdaget, at eneste mulige angrebstidspunkt, det var når soldaterne de samledes hen ved perronudgangen for at se papirer, der kom hjem til Kauslund der om natten. Så der havde de en lejlighed til det. Der var 7 mænd i aktionen. Og deres ladvogn, den holdt over på den anden side af banen. Og der lå en mand med maskingevær, hvis nu det skulle gå galt, når de skulle tilbage til bilen. Angrebsholdet, de blev spredt. Startsignalet, det var til at aktivere tænderne til bomberne. Det var afgangssignalets 5 klimt. Det var en halv times tændsats, de satte på. Og når lederen, han råbte, hallo Åse, så skulle de sætte bomberne fast på bilerne. Og derefter skulle de så bare skynde sig tilbage til deres lastbil, og så kørte de. Og de kørte så mod Assens, men de holdt ud på vejen ud for at se, om aktionen lykkedes. Og det gjorde den faktisk. Og der var ikke noget, det var kun de her biler, der blev ødelagt, men soldaterne, de blev fuldstændig vanvittige, så de skød rundt omkring, så selv folk, der sad i vinduerne, blev beskudt. Og den historie her, den findes i en lille bog, eller en lille hæfte, det hedder En by i krig, som blev udgivet af Middelfart Museum og Middelfart Sparekasse 1983. Der kan man læse lidt mere om det. Ja, så skal vi næste der. Ja. Der har vi billeder af Stein og Mustang. Ja. Den 3. april 1945 var den amerikanske løjtnant John A. Stein på vejrrekognoscering i sin Mustang P-51K. Han var fortrop for en bølge amerikanske bombemaskiner, hvis mål var Kiel. Kl. 16.45 blev gruppen imidlertid ved en fejl angrebet i luftrummet over Lillebælt. Steins maskine blev ramt, gik i spind og højre vinge brækkede af. Maskinen styrtede ned i Gamborg Nord, hvor den borede sig ned i det bløde bund, så kun halvpartiet stak op. En USAF-kommission sørgede for i oktober 1948, at vand og mudder blev pumpet ud af Nord, så lige da den 29-årige Stein og motoren kunne bjerges. Stein blev begravet på den amerikanske militærkirkegård i Belgien. Og de der fotos,
de er fra en bog, der hedder Det tabte land, som Kjeld Hansen, journalist Kjeld Hansen har skrevet. Og der er skrevet rigtig meget om Nord i Gamborg. Og man kan komme til, den ligger på nettet, den bog, og man, der er en link fra arkivets hjemmeside. Der var også nogle frihedskæmper, og det øverste billede der, det første billede der, det er ved Gamborg Korsvej. Og det, vi har fået navne på dem, må jeg, kan jeg være, I kan bekræfte eller afkræfte. Hvis nu begynder fra venstre der, Arne Lund, Erik Jensen, også kaldt Skatter, Gunnar Olsen, August Hansen, Gunnar Rasmussen, og så er der en ukendt, så er der Ove Jansen, Otto Jespersen, og en ukendt mere, Richard Jørgensen, Henry Olsen og Laurits Jørgensen. Ja, nogen har de ukendte, så kom til mig bagefter. Det er en ukendt, men min far var også med, han hedder Alfred Andersen. Okay, vi snakker lige bagefter. Så kan vi lige have det næste. Det skulle være taget op ved Karen Munk, op i hendes gård, op ved hovedvejen. Og det er fra bagerste række, det er nummer 3, det er fra venstre, det er Rasmus Jensen. Så kommer Holger Jørgensen, Jens Øbro Jensen og Evald Aagaard Larsen. Og forrest nummer 2 fra venstre, det er Hans Christian Holmgaard. Nej. Er der nogen, der har noget tilføjet? Hey, så må I lige snakke med Esther bagefter, hvis I vil. Jeg har billederne, hvis liggen her, så hvis der er nogen, der har noget tilføjet, så kan vi lige snakke bagefter. Ja, vi skal have en til. Det der, det er op fra kirkepladsen. Læg mærke til bilen. Det er også ved befrielsen den 5. maj. Altså, det er kirkepladsen i Kavslunde. Ja. Og jeg har skolen, hele skolen her til højre. Og toiletterne over midt i der. Det er ikke rigtig kaldt her. Jeg vil ikke kalde dem toiletter. Das. Ja, okay. Så var det til. Nej, der er ikke flere. Så var der flere møller øl, vi jo. Nej. Vi skal lige pege ud, hvor den gik ned. Det er den flyve der. Hvis nu tager det her billede her, eller lad os tage det her, så er den gået ned cirka her, inde i cirka her. Så passer det. Det gør sagtens, måske alting. Ja. Vi kan se, at nu går den fandme ned. Der er boblet i vandet. Ja, også når der er is på, så kan man se i isen. Ja. Jeg kan huske, vi så i 95. Der var en, der viste mig det nemlig. Ja. Er nogen, der har noget tilføjet under 2. verdenskrig? Det går over, jeg fik en kilde i øjet den dag. Men det var så på arbejde? Ja. Det var nede ved en kæde, der arbejdede i Gamborg. Der stod og flækser nogle trav, pakket rundt og skor. Fik du noget af det? Ja, fik kilden. En jernkilde. Ja. Der stod og slog, og så slog den ned og flyver og faldt ned. Det var nede meget. Skal vi ikke give Esther hånden? Så er det sådan, at for mange år siden, og når jeg siger mange år siden, det er i min tidshorisont, der havde vi en aften hop om branden i Gamborg. Forsamlingshuset var totalt pakket, og vi fik snakket om alt
Og det var faktisk rigtig spændende. Men nu skal vi snakke med tre, der var der og selv oplevede det. Og vi skal lige have Agnete, Esther, eller Anne og Hop. Hvor er I henne? Ja, så skal vi også lige have Tove med Hop. Ikke det. Du er ikke gammel nok. Sæt jer ned. Må jeg sidde med to smukke damer? Hvem med dem? Kan du være? Åh, ja, det er godt der. Så kan der heller ikke være flere. Jamen, vi skal have snakket lidt om branden i Gamborg. Vi skal sådan set høre om branden i Gamborg fra tre personer, som selv oplevede det. Og vi starter faktisk... Ja, vi skal lige starte med, hvor startede branden henne. Og det vil du, Agnete, fortælle. Ja. Branden startede inde ved Anker Clausen. Deres traktor inde i laden, den trak en kværn. De var ved at kværne grudt til at skulle fore med. Men de havde glemt at sætte gnistfangerne på udstødningsrøret. Den havde de lånt af os, men de havde glemt at sætte den på. Så gnisterne røg jo lige op i loftet, hvor der var meget spindvæv, og så med taget. Så der gik ild der. Og lige for at have det på plads, fordi for mig så ved jeg ikke, hvad gårdene hedder i byen mere eller mindre, så det er inde ved Søren. For dem, der ikke ved det, for der er nok nogen, der sidder her, der ikke lige ved, hvad alle gårdene er, hvem du boede hvor og hvornår. Det er rigtigt. Og hvor stod du hen, da du så branden først? Jeg stod inde i vores køkken. Det var ved aftenstid, der ved 6-tiden. Og Carl Hansen havde lige fået køerne ind i stallen og skulle have den malket, men så kom han ind og spiste først, inden han ville gå ud og malke. Og på det tidspunkt der lavede jeg så noget andet, og så jeg lige, at det røg over for vores tag på det nordøstlige hjørne ind mod Anker. Og så røg Carl Hansen jo ud og fik køerne ud igen, og jeg ringede til Falk med det samme. Men der havde vi ringet for et kvarter, 20 minutter siden, så det må være på vej, sagde de. Så må vi jo vente på det. Og så fik jeg Kirsten med mig og ud i bilen, og vi kørte bilen væk, for den stod i laden ved siden af, hvor det brændte først. Så den kørte vi ned til stranden med og sat dernede og løb hjem. Og jeg husker altså ikke, at jeg så nogen brandbil var kommet endnu. Så var det jo ikke længe inden, at der kom en hel masse mennesker og hjalp os. Og de havde selvfølgelig været inde og hjælpe inde ved Anker Clausen også først. Men, og de fik lukket en hel del grise ud, vi havde i det hjørne, hvor der var først ild. Men det var det jo ikke længe, så røg de tilbage. De ville tilbage til deres hule. Og så blev der jo røg i hele gårdspladsen, så vi kunne slet ikke se. Men så kom de ind og hjalp ind i stuehuset, og der blev alt muligt taget ud. I skabene, der tog de lige alt tøjet og smed det ud på græsplænen. Og møbler. Og min store dæktøjskab, som var fyldt med mit porcelæn og glas og det hele, det kunne de bære ud. Men senere, da det skulle ind, der kunne det altså ikke komme ind. Der kunne de ikke være det. Så der måtte jeg få det hele ud. Og så fortalte du også med hunden. Ja. Dagen efter kunne vi ikke finde Trine, hvor den var henne.
For valpene, de lå jo over i den her valpe på det tidspunkt. Men de lå op på et halmloft over vest, hvor køerne var. Så de var jo altså gået til med røgen, sikkert. Men hen under aften der, dagen efter, tilfældigt, så skulle jeg lige have ind i et skab. Der finder jeg så Trine ligge allerbagerst der, og fik den ud. Den havde jo gemt sig, da det var alt det forstyr. Men inden vi går videre, så synes jeg lige, vi skal se et klip, vi har. Du har så lige nogle billeder fra dagen efter. Hvad var der så sket med jeres grise? Hvor var de blevet lagt før den? Jamen, de døde jo, for de løb jo tilbage. Ja. Det var Ankers grise, ja, der løb ned mod Mølgården. Og så lukkede de jo porten indvendigt. Ja. Og så gik der jo ild i Mølgården. Du dernede. Sagde, der kom et kæmpe vindpus der, da du... Det blæste mig den dag. Ja. Så der kom jo en del glister dernede, og så gik der ild der. Og så gik de jo til dernede i laden der, i stedet for. For de turde jo ikke at komme ind, folk. Og så sprang ilden videre over til jer. Nu. Ja. Og så lige, og du fortalte så, at imens at
Der var en masse op at hjælpe. Så var Karl også derop. Ja, det er rigtigt. Det var da vi, de bare møbler ud. Så var der en, der kom op det. Karl, nu må du hellere se at komme hjem, for nu skal du passe på dit eget. Og så går vi over til den næste. Ja. Skal jeg holde den? Ja, det var så den 10. juli 1961. Jeg stod i mit køkken, og var ved at lave, jeg havde ved at lave dej til nogle småkager, for vi skulle have barndåb søndagen efter. Så kunne jeg se ud af vinduet, min nabokone, hun løb sådan lidt frem og tilbage, og hun så helt forkert ud i hovedet. Så tænkte jeg, jeg må hellere komme ud og se, hvad det er. Og så først troede jeg, det var en ulykke ude på vejen. Men da vi så kom ud, så blev vi enige om, Jenny og mig, at det var nok nogen, der var ved at brænde halm af. Men pludselig vi kunne se, at det var mere end halm. Og du var nede i dit hus? Jeg var nede i huset. Du ikke på Bjerderskov, vel? Ja, jeg boede ikke på Bjerderskov dengang. Det gjorde min mor og far. Og Karl var så bestyret deroppe. Så vi fik jo nok at se til. Skulle op for at se, og hvordan det hele så ud. Og ja, jeg har skrevet noget ned, men jeg er så smart, min briller ligger hjemme. Jeg har lånt nogle ellers briller. Ja. Ja. Jeg havde jo små børn dengang, og den store, hun var om i gammel have. Og så tænkte jeg, så må jeg hellere få den lille kørt derom også. Så de er vejen, og det var helt skørt, for det var lige ved siden af brændstedet. Men sådan er det. Der var ingen, der drømte om, det kunne ryge så langt, vel? Ja, og på det tidspunkt, der... vi havde et lille, hvad hedder det, brandkorps her i Gamborg. Og på det tidspunkt, der var min far sådan en slags brandmand, hvor han så skulle sende bud efter alle dem, der var i korpset, der skulle komme og hjælpe. Vi havde en lille brandstation hjemme ved kirken. Vi kaldte det hele sprøjtehuset. Der var sådan en lille sprøjte på hjul. Men den var jo ikke bevendt sådan en dag. Og jeg tror heller ikke, den har nogensinde været i brug. Men dem, der var de brandfolk, de havde jo øvelser af og til. Og de var gode, for de sluttede altid med smørbrødre. Ja. Så jeg tænkte, du må hellere ringe til din far, når han nu er brandmand. Han var nemlig, de var til sølvbrøllup i Hårre, nede ved Gelsted. Og jeg ringer så, får jeg fat i skafferen dernede, og så siger jeg, at jeg vil gerne tale med Peter Larsen. Det kan ikke lade sig gøre, for de er ved at gå til bords, og de er over 100 mennesker, så han kan jeg ikke finde. I det, jeg står og snakker med ham i telefonen, kigger jeg ud af vinduet, og så ser jeg, at der kommer en gnist over fra Møllegården, og så er der ild i taget. Og det mest værste, det var næsten, at tømmeren var lige gået hjem om eftermiddagen der. Han havde lagt nyt tag på svinestallen og på kostallen, og nu var der lige et lille stykke på lagen, han manglede. Og det var så der, der gik i. Og så var der lavet med halm nede under, og så var det jo hurtigt, det hele det fulgte af. Men så sagde du lige lidt, da du ringte til ham nede i Hårde. Hvad sagde jeg? Da du ikke kunne få lov til at snakke med din far. Ja. Nå ja, så sagde jeg, da jeg ikke kunne snakke med ham. Det er også, det var dengang, jeg så ilden jo, ja. Før kunne jeg ikke sige det. Så sagde jeg, det er også lige meget, for nu brænder gården. Og så kunne han få fat i ham, lige med det samme. Så var der ingen ventetid. Nej. Og da de kørte hjem ned for Hårde, der kørte Ejby brandvæsen bagefter, som min far har kørt fuldstændig vildt, for de sagde med det samme, det er en, der skal hjem til brandtommen, ham kører vi efter. Ja, og så var Karl jo som sagt om ved Bentholm og hjælpe der, og så kom han hjem, og der var der folk, der allerede var ved at slå nogle mursten nu ind til grisene. Og han tænkte, de er da helt skøre. Nu får jeg arbejde med at mure alt det op. Ja. Det kom til sig selv, for det brændte jo det hele. Ja. Hvor er det, så vi har her?
så var der jo også så mange nysgerrige mennesker. Det var frygteligt, at der kom. Og de gik i vejen alle mulige steder. Så blev der så vagter på ved indfaldsvejene. Og det havde de nede på Nordbjerg Gård, der havde de en kal, og han stod vagt op ved Korsvejen. Og så kom der en bil kørende, og så er der en mand, der siger, ja, jeg er altså nødt til lige at igennem her. Jeg er politimester, men jeg har desværre ikke mit skilt med, for jeg kommer for privat fest. Så siger Poul, ja, det kan et hver fjols, der kommer og sige, her er lukket. Og så måtte han køre hjem. Senere kom han og takkede ham personligt, og sagde, at han var en rigtig vagt. Ja. Men om der nåede at brænde nogle af grisene og alt det der, det var altså forvirret det hele. Ja, vi lå jo henne i haven. Ja, i anlægget. Det var det værste. I anlægget vi kunne her. Jo se de grisene rente over i anlægget. Ild hen over ryggen på store flammer. Altså det der med, at grisene skreg, og de der tagpærer, de sprang, og det var simpelthen så uhyggeligt. Og på nogle gange kunne vi ikke se anden røg. Vi blev enige om, hele Gamborg brændte. Vi kunne ikke se noget. Så skal du da fortælle, at det var kommunekontor, og de hjalp med alle papirerne og alt det. Nå ja, min far var kommunekasserer dengang og havde kommunekontor op i enden af stuehuset. Og der var jo en masse papirer og alt muligt, hvad der er sådan et spæ. Men folk, de var jo flinke, ligesom Magnete sagde, til at komme og tømme hele huset. De satte jo også alle mine forældres møbler ude på græsplænen. Og så gik de op i kommunekontoret, og så tømte de alt, hvad der var der. Og de papirer, de kom ud, og de fløj over det hele. Det var kaos. Ja. Og så gik der mange år, inden jeg kunne tåle at se et Sankt Hansbål. Den knitterne lyd, røg og i, det var mobilen. Og så har vi dig. Ja. Hvor stod du så lige hen den dag? Ja, jeg var nok også i køkkenet på Bjerneskov. Jeg var ung pige i huset der dengang. Og jeg oplevede så, at Johan og Peter kom hjem. De holdt om på Holmegårdsvej, for de kunne ikke komme helt hjem jo. Og så kom de løbende i deres fine tøj hen over markerne. Og så blev der sådan lidt styr på det. Jeg var så også en af dem, der var med til at tømme kommunekontoret. Og lægge ned på græsplænen nede i Anna og Karls hus. Ja. Og så husker jeg jo også alle de nysgerrige, der kom. Og så kan jeg huske meget tydeligt, at vi lavede mad til brandfolkene om natten. Og jeg har senere i mit arbejde som aftenvagt i hjemmeplejen passet en af brandmændene, som sagde, spurgte, hvor jeg kom fra, så jeg kommer fra Gamborg, så sagde han, var du dernede i da det brændte? Så sagde han, ja, det var jeg. Og så han kunne også huske, at de havde været inde og få biksemad og spejle på skift der om natten. Det var en god historie. Det var en god historie, ja. Ja, og dagen efter kom der stadigvæk mange nysgerrige, som jo gik ind i stuehus og alle mulige steder, fordi de mente, at man kunne gå over det hele. Men nysgerrige kunne ikke tage nogen ind. Nej, det kunne den ikke. Og jeg vil godt sige noget mere. Ja. Jeg skal lige sige det der med, at alle de folk, der hjalp til, de kom jo med traktorer og vogne og hele flere dage. Jeg ved ikke, om det var en uge eller det var 14 dage, der er nok ved 14. Og kørte alle de der mursten ned til dæmningen. Den dæmning, der er dernede, det er gårdene fra Gamborg, der ligger der. Det har vi et billede af lige nu. Ja, og folk var så flinke til at sponsorere købmænd og brus og bær, og de kom med en masse øl og kaffe, og alle stod. Ja, og alle i tre, det kan du fortælle, var det samme på. Ja. Ja. Vi smurte mader hjemme og kom hen med en hel masse mad til alle de mennesker, som havde været så søde og hjælpe os.
Og det var vi i hvert fald meget taknemmelige for alle sammen. Og ellers så havde det jo været uoverkommeligt at blive, få alt det ryddet op. Men det gik fint. Vi havde Bo Pansen. Han stod for det. Så det gik planmæssigt. Så var der en med alt folk hjælp til, som vi også hørte tidligere. Jørgen, han sagde, at der har altid været et godt sammenhold hernede. Ja, det er klart. Det var både med traktorer og vogne og det hele, som nu Anna også sagde, at der kom. Så det var vi meget taknemmelige over. Men det er sådan en begivenhed, man aldrig glemmer. Ja, uha. Nu jeg sidder her, så kan jeg lige tilføje, at jeg var over på Sjælland på det tidspunkt hos en yngre bror til min farbror Peter, som jo også er, altså vi er kusiner, vi to, dem der ikke ved det. Og vi så det i tv-avisen i deres sommerhus i Solrød, og vi røg der næste dag meget tidligt. Med deres bil kørte vi til Gamborg, og jeg var 16 år dengang, og jeg glemmer aldrig de der grise, der lå over alt sorte grise. Det var så skrækkeligt at se. Har I mere at sige? Nej, det har jeg vist næsten ikke. Og så har vi lige en finger dernede. Ja, men jeg vil bare lige tilføje, nu var jeg 11 år, da det brændte, og jeg var faktisk hernede, da det brændte, og rendte rundt og kiggede på alle de gris der, og det var ganske færdigt. Og Fene, vores lokale slagter, han gik så rundt og skød dem og stak dem, så de døde noget hurtigere. Men Anna, det der med de papirer der, jeg er nu selv med til at bære nogle af de papirer ud over for Bjarleskov. Og det, ja, de fløg lidt rundt, men jeg kan lige sige, Peter Møller, som mange kender her, hvor er Peter Møller, han stod faktisk ude i haven og passede på alle de papirer der. For der var jo alle folks skattepapirer og alt muligt, de stod i de skab der. Og han blev stående lidt over til din far kom hjem. Det kan jeg lige stille huske. Så det er bare så lige, ja, og så lige til, ja, men lige til det der med dæmningen der. Jeg skal lige huske på, at det der, det var før gravmaskinens tid og før titvognens tid. De blev skovlet op på vognen og skovlet af dem, der kørte. Bare lige sådan, det er jo noget hårdere det der i dag. Ja, gør det. Altså, det er meget tragisk, det der, der skete, men der kom jo sådan set også noget godt ud af det. Man tog på studieture, så vidt jeg har forstået, rundt og kigge på moderne landbrug, hvordan man kunne lave nogle mere moderne landbrugsbygninger. Så det kom der trods alt ud af det. Christian, det var bare lige med hensyn til det, der ligger der. Det var før miljøfolkene, de begyndte for det. Det ved du godt. Det er godt, der ikke lader nogle jordbundsprøver der. Men selvfølgelig var det jo en tragisk oplevelse, men som der også nogen, der sagde på et tidspunkt, vi sagde ude på lokalhistorisk arkiv, det var, at det gjorde jo også, at mange gårdene blev opdateret. Fordi havde de nogensinde haft muligheden for at opdatere sig selv, det er jo ikke nogen, der ved jo. Så det gav måske lige et skridt i den rigtige retning. Og så kan vi så sige, at i dag så er der så mere eller mindre Bjarne og Søren tilbage. Og vi har lige hørt, hvor det ender hen. Det bliver lavet et stort indkøbscenter ude. Filka og Elite laver hver sin parkeringsplads, og så må vi se, hvad det ender med. Men vi giver ikke nogen blomkål for Tyskland. Vi vil have et stort blomkål. Ja, Elite anlægger en fabrik. Ja, det tror jeg ikke lige, vi får lov til. Nej. Men er der nogen, der har noget at sige til branden i Gamborg? Jeg synes faktisk, det var godt at høre det for de tre damer her, der oplevede det. Fordi det gjorde vi faktisk ikke den dag. Der var det mere sådan det hele, der skete. Det var faktisk sjovt at høre det for de tre damer her. Jamen jeg vil gerne spørge, altså kunne I blive boende alle sammen der? Nej. Stuehusene slet ikke, eller hvad? Altså, dem på Møllegården, de flyttede over i Gamborgen og boede derovre, til de fik bygget noget nyt. Og Clausen, de flyttede til Gamborg Præstegård og boede op ovenpå det store loft, de har der. Og min mor og far kunne så blive boende, for der var jo ikke sket noget med stuehuset. Og det er det samme som Agnete? Ja. Ja, vi kunne også blive boende der. Nogen hjalp os så om aftenen med at få møblerne ind igen. På nært egenskab. Det kom ind om aftenen. Okay. Det kom ind om aftenen, ja. Men, men du sagde også, at det gik rimelig hurtigt med at få bygget op igen. Ja, det gjorde det.
For vi skulle jo, det var svinestallen, og det er den, der står tilbage. Det er væk. Den blev bygget ret hurtigt efter. Næste år. Året efter, der var det så kostallen, der blev bygget. Så inden for samme år, der fik I krisestallen, og så fik I kostallen bagefter? Ja. Må jeg lige bryde ind her? Det der, det er der, hvor branden den startede. Den startede oppe i det hjørne her. Og I kan se, den er fuldstændig stråtsæt. Det er selvfølgelig derfor, at beboelsen den brændte. Det andet, som de siger, ja, hvor man ikke kunne bo, det var nede på Møllegård her. Og der er et lidt bedre billede her. Den stuehus der, det var tækket med skifer, så vidt jeg husker. Og det bliver vandskade, totalt vandskade, så man kan simpelthen ikke bo der. Og det er derfor, de flytter op i skolen. Og det er der, hvor Frank, hvor er du henne fra? Det er der, du har gævet det første år af din liv. Ja, det er rigtigt. Ja, men lige lad os sige det for øje til, at det gik så galt. Brandfolkene, de lå jo nede på Møllegården med slangerne op. Men efter man far fortalte, så var der ikke vand i tanken på biler, da de kom. Og det meste vi så for den videooptagelse eller tv-optagelse, vi så, det er faktisk over på den anden side af gaden, over ved Dorte og Fag. Det var det ude i hovedhuset, der brændte, det var det vi så der. Ja. Og der kan jeg sige, der er stuehuset, det er med hårdt tag, og det er selvfølgelig derfor, det overlever. Mens længerne, de er prøvet på. Men det var en tragisk begivenhed. Skal vi ikke give damerne en hånd? Har vi glemt noget? Men nu er det jo sådan, at nu skal vi til at sige tak for i aften. Og ja. Sådan så Agnete Skov ud, efter den var bygget op. Ja. Og der var selvfølgelig en længe, der lå her foran, som ikke kom med. Det var den her, det var Svinestien. Det var den, der blev bygget først, så vidt jeg husker. Så har vi Møllegård. Den ser sådan her ud, eller ser sådan her ud i dag, hvor det var en fin firlænge for med stuehus, og det blev så fornyet. Og det er så det, der ligger her, hvor det der var Frank og Susanne bor. Og så har vi endelig Bjerdalsgård, som så sådan ud, inden den brændte, men så nogle stunder har fået udlænger her med hårdt tag på stuehuset, så jeg tror, det har fået nyt tag på et andet tidspunkt. Det er sådan ud. Men sådan ser det ud, og det allerførste, vi havde, det var der, hvor det hele startede. Det er, nu skal lige se. Den håndgang har den kan du ikke finde, for den slutter i filmen. Den er ikke der. Slutningen af filmen. Ja. Ja. Det var det, Viggo. Det var det. Godt. Men inden i går, så ligger der nogle forskellige ting fra lokalhistorisk arkiv. Blandt andet ligger der også en. Kan du lige skifte til det sidste slide? Der ligger sådan et lille billedeblad til jer. Har du lagt det ud fra? Nej. Ja, men det gør han lige om 2 sekunder. Så når I går ud ved baren, der ligger der faktisk nogle trykte eksemplarer. Tag kun en per familie, for vi skal lige være sikre på, at der er nok til alle. Der er lige nogle historier fra branden i Gamborg. Og hvis man er heldig, så kan man genkende Frank i hans klap eller barnevogn. Men barnevognen er der, og hans forældre går bagved. Men Frank ligger i den. Der er han. Men der er også hunden og Nathé. Hvad var? Hunden og Nathé. Ja. Nå, ja, det er den hund. Det er den berømte hund. Ja, det var den hund, der blev fundet. Det var din. Ja. Der lå inde i skabet og gemte sig på grund af al brønden. Ja. Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I kom. Det var dejligt at se så mange mennesker. Og så giver vi lige en hånd til lokalhistorisk arkiv.
Og ellers så næste arrangement, det med Jakob Havgaard. Og hvis I kommer lige så mange, så glæder vi os rigtig meget. Vi ses.